Willy Poulsen i Skjern opererer under jordens styret underboring, som det hedder. Maskinerne til at bore med bliver større og større, og det samme gør virksomheden, der startede i 1980. Her kommer fast arbejde. Da vi startede, der lavede vi en alder. Nu skulle vi prøve at give en gas 10 år og holde fuld speed på. Så skulle vi finde ud af, hvad vi ville, og så måske tage lidt mere med ro. Men det der med at tage med ro, det er vi ikke kommet til endnu. Willy Poulsen opererer der, hvor vi ikke kan se. Under jorden. En opgave, han har specialiseret sig i, siden han startede sin virksomhed i Skjern. En af de ting, jeg ligesom har fundet ud af ved at være barn af en iværksætter, det er jo, at det er jo ikke et 7-4 job. Han er jo altid på arbejde. I dag er en særlig dag. Netop nu ruller den sidste nye maskine ind på gårdspladsen. En investering på godt 10 millioner. Det har været drøm for os i mange år at få så stor en maskine, men nu er det lykkedes. Willy Poulsens virksomhed blev grundlagt for 35 år siden. Dengang var det udgravning af stalde og ledningsarbejde for naturgas. Willys kone var en af de få hjælpere. Jamen, det har da været utroligt spændende, det er da helt sikkert. Altså, jeg har jo selv været med ude fra starten af det. Nogle gange i weekenden, så er jeg med ude og lave nogle underboringer, hvis det skulle være. Og sådan. Men det er jo så mange år siden efterhånden jo. Så derfor så har jeg jo kendt lidt til dem, og det kniver mig lidt nu at følge med i, hvad der virkelig sker ude i marken. Med tiden er virksomheden stille og roligt vokset. I dag blandt en af de 3 største af sin art i Danmark. Vi skal aldrig være mere end 7 mand. Aldrig. Men det blev vi jo så lige pludselig. Den har kostet en pris jo. Altså man har måttet knokle meget og ikke været så meget hjemme. Så det har da haft en pris, men det har da også været sjovt. På Thyholm ved Lyngs bores der lige nu for Energinet. Foran maskinen går manden, der har styr på retningen. Den næste må køre op til 19. Jeg går og holder øje med, hvordan og hvorledes hvor den er henne her på søgeren. Eller hvor søgeren fortæller, hvor den er henne, og så ud fra det, så skal jeg tage beslutninger om, om han skal til højre eller venstre. Det hedder -7 næste gang. Dem stænger, der sætter i, dem skubber ud igennem jord, og så kan jeg styre op og ned. Afhængig af ham, der går ud med søger derude. Han kan sige, om man skal lidt til højre eller lidt til venstre, og lidt op og ned. Og så styrer jeg efter den retning, han har sat af kasse i. Ikke så langt fra borebisserne går en gruppe og svejser rørene. Det vil sige, at de opvarmes, og på den måde smelter de sammen. Jeg nyder at gå ud. Altså, en dag, som nævnt i dag, er også, hvor solen skinner og dejligt vejr, jamen, så er det simpelthen så skønt at gå ud. Og så er det også de sure dage, men jeg nyder at være ude altid og gå ud. Hvor præcis skal du være? Altså, der må ikke være hul, vel? Nej, det må der ikke. Fordi, altså, det er samme, altså, jeg kan sagtens svejse, hvis jeg ikke retter dem af. Men så får jeg en svag svejsning, og så risikerer vi, når de så trækker dem i, så springer de. På virksomhedens værksted har de mere end travlt med at holde maskinerne kørende. Torsdag aften kommer maskinerne hjem, ikke også? Så vi har jo tit fredagen til at reparere de forskellige ting, der kører ud, ikke også? Dem, der ligger ude de der på Sjælland. Og så er mange ting at lave der om fredagen, ikke også? Og foran der. Og så er der sådan spidsen af et bord derhenne. Ja. Hvor hurtigt bliver den slidt? Det kommer an på, hvor den kører hen, ikke også? Den er ude, og den rammer en stor sten i jorden, ikke også? Så kan de jo nemt rykke af lige tænder der rundt. Og så har vi en masse svejsearbejde herhjemme jo, på værkstedet. Det er sådan nogle af dem her, vi svejser på, den piker her. Hvor der er en diamant herude i spidsen, som egentlig er rigtig hård og slidstærk. Willy Poulsen har altid gjort meget ud af at konstruere deres egne maskiner. Det er sammen den første, jeg lavede sådan set af den her, og den model her. Så dengang jeg startede, der var de på tegnebrættet. Her er det en såkaldt cutter, der skal efterses. Det er en, de bruger til at køre ned i kloakkerne med. Når de har trukket en ny rør i, så har de sådan en stik ud til forbruger, som de kører ind og lukker op. Og sådan noget. Hvor meget slitage er der på sådan noget? Det er lidt forskelligt efter, hvor de kører i, hvor de bruger den til, men ellers nogle gange er der rigtig meget slitage i den, hvor de simpelthen bliver slået i stykker indeni.
Værkstedet opbygger også selv virksomhedens arbejdsbiler. Så kan vi få det ligesom vi vil have det og ændre nogle ting på. For eksempel den her, den har vi bygget med 300 liter vand i, tror jeg. Så har vi en spule derude bagved. Og så vil vi lige lave en ny en mere. Den er så hjemme. Der har vi 800 liter vand i. Tilbage på gårdspladsen er den nye underboringsmaskine ved at rulle af ladevognen. Den er Nordeuropas største, og det er stort. Ja, det er det. Det er fantastisk. Hvad er det for en maskine, hvad den kan, når du siger, det er så fantastisk? Altså, den er så stor, som den er, men det, der er lidt fantastisk, det er, som vi fandt ud af, det er 25 år siden, vi fik den første ud at køre nu. Den første maskine byggede vi selv, og fik ud at køre den 26. oktober i 1990. Og det rammer så snart, det er lidt rørende, det må jeg nok sige. Den, der fortsætter lige hen. I dag råder Willy Poulsen over 3 virksomheder. Lillebror Brian styrer kloakservice-delen. Så laver vi bare en almindelig stikåbning derinde. Ja. Vi vil også prøve at have lidt mere gang i de private, små opgaver rundt omkring, som det vi er ude ved her, ikke også? Den bil vi sidder i her er faktisk en bil vi har taget ud af produktionen, der kører rundt langt væk. Men nu holder vi hjemme i Skjern med den og kører ud fra Skjern hver dag til at tage små private opgaver og andre akutte opgaver fra lokale forsyninger og de ting, ikke også? Men ingen kloakservice uden planlægning hjemme på kontoret i Skjern. Jeg opretter sagerne til folk, når de kører ud, og så lige nu sidder jeg lige ved at finde ud af noget, vi skal give et tilbud på. Hernede der har vi en brønd og et brøndnummer, og så har vi jo brøndstrækket hernede fra og herop til. Den skal vi så ind og renovere på. Og så, når vi har renoveret den, så skal vi jo selvfølgelig have lukket op, stikkene op igen, så folk de ligesom kan komme af med deres spildevand, hvis det nu er det, vi er inde og renovere på. Så jeg skal lige tælle op, hvor mange stik vi skal ind og genåbne efterfølgende. Det er de meget afhængige af, fordi at, hvis det ikke er inde i vores system, så ved de jo ikke, hvor de skal køre hen for eksempel, og de ved ikke, hvor lang strækket er, de skal renovere på, og hvor mange stik der er. Altså, det kan være mange forskellige oplysninger, de skal bruge. På en privat adresse er der problemer med en kloak. Første step er at få overblik over eventuelle skader. Flisen er faldet sammen her i indkørslen, og der ved han så ikke, hvad det er galt, om det er rotter, eller om det er rørene, det er faldet sammen. Altså, skal jeg finde ud af, hvor det jord nede under fliserne, det forsvinder hen. Og det er så det, jeg er ved at prøve at tjekke rørene for nu her, om jeg kan finde nogle brud i dem, om det er der, det kan forsvinde ind. Nu skal vi så finde ud af, hvad det er galt, og hvor slemt er det? Er det noget, vi kan fore? Er det noget, vi skal grave op? Eller hvad er løsningen for at reparere det her? Som jeg ser det lige nu her, det er løsningen for os at kan fore den her kloak. Fordi den er meget dårlig og meget utæt. Er det spændende, det arbejde her? Der er aldrig 2, der er det ens. Eller der er ikke 2 kloakker, der er ens? Sådan kan vi også vente om det. Det er i hvert fald ikke det samme i dem. Den nye maskine på hjemmeadressen i Skjern skal prøvestartes. Men den bliver først operationsklar, når den får monteret rør og udstyr. Den skal køre op i Odsund. Der skal den lave 3 boringer under Odsund, og det skal den gøre nu her. I år skal vi begynde på det, og så skal vi op og bore under Kielen, op i Struer. Der skal vi over under 3 gange op, så vi har ordre til en nu. På kontoret finder vi Willy Poulsens datter. Hun har bestemt sig for at prøve, om virksomheden skal være hendes fremtid. Men jeg vil nok være en anden type chef, i og med at jeg har jo ikke den viden, som han har, og får det aldrig. Så jeg vil jo gøre tingene på en anden måde. Hun kan ikke gøre alt det, jeg selv gør i dag, det ved vi godt, og det er vi nødt til at finde nogen, der kan hjælpe hende. Men det er det, vi er i gang med at prøve.